Hej med jer, det er Lasse fra Førstehjælpsshoppen igen. Grillsæsonen den er jo i fuld gang, og til jer koner og kærester derude, som har en samlever, der gerne vil grille lidt i fritiden, så kan det jo godt være, at han en gang imellem, eller hun en gang imellem kommer for tæt på gløderne og for tæt på grillen, og så får sig et lille brændsår eller to. Og her der kan vi gå ind og hjælpe med lidt førstehjælp i form af Burn8. Og det er simpelthen brandgel, der hjælper på en lidt anden måde, end hvis I bare hælder koldt vand på såret. Burn8, det fås som spray, og det fås som forbindinger, og så fås det også som gel, hvor at man simpelthen bare river posen op, og så kører man det bare på det sted, hvor man har brændt sig. Det virker kølende, og så er det antiseptisk, så det beskytter også såret. Så kig ind på Førstehjælpsshoppen, hvis I har lyst til at gardere jer imod brandskaderne i løbet af sommeren. Vi ses!